Yo, velkommen Benjamins. Very nice. We've got a live one. I dag der skal vi spille noget DC Universe. Det er egentlig ikke en let's play eller noget, men jeg fik bare lyst til at spille det på et tidspunkt, og så... Ja, så kom jeg sgu til at tænke på... Eller jeg tænkte på, at jeg ville spille et MMORPG-spil, så tænkte jeg på det, og så... Jeg har valgt at kunne flyve, og så har jeg valgt at ligne en kat med gear på, og jeg har klaret den her mission en gang før, men det var på et tidspunkt, hvor det var, jeg gik ud, og så har den åbenbart ikke gemt det. Så i 2 sekunder. Sådan det her, Benjamin. You wanna fuck with me? Look at my hammer. You can't touch it. I'm Thor with my hammer. Yeah. Fucker det. Der døde du lidt, var. Det var derfor jeg har det ene, og så jeg skal lige skrue lidt ned. Benjamin. Wait, Benjamin. Der er sådan der. Jeg tror bare jeg skruer lidt ned sådan generelt. Sådan der, Benjamins. You can't touch me because you're a bitch. Nej, Benjamin. Yes, Benjamin. Yes, Benjamin. You're dead, Benjamin. Oh, sorry, Benjamin. I'm gonna fly up to you, and then you're gonna die. 'Cause I'm so nice. Search the vessel. Yeah, I know that from my inventory, but I don't need that now. I joined the Benjamins. The ship's patrolling for you. We're not out yet. Nå. Skal vi ned og nakke nogle fuckers. More security's coming your way. They haven't seen me. Oh yes, they have. And they die now. Because they are bitches. You can't see me. No. Dø! Fucker det. That's some shit. Nej, jeg har ikke nok mana. Så fik jeg lige noget mana. Du er meget undskyld, at du er død. Så kan du lære det. Jeg dør din fuck. Kræfter med tæsk nu, mand. Værsgo. Jeg elsker seriøst at flyve også. Jeg elsker egentlig alle de der specials, der man kan få. Man kan få acrobatic, og man kan få super speed. Og I kan nok godt så tænke jer til, hvad det er, de gør. Ellers download spillet. Det er gratis. Det ligger et link i beskrivelsen, hvis jeg husker det. Så hvor man kan downloade det. Nej, for godt. We're gonna try this. Og det uanset om man vælger de onde eller de gode, så uanset hvad, så kommer man til at lave den her mission i starten. Så
Og så, jeg mener, ens hovedperson, eller ens dims der, det kan være Batman, og så er der nogle andre også. Så der... Jeg kan sgu da ikke huske, hvad det hedder, mand. Hvad med at spørge mig om sådan noget? For godt. Og video og sådan noget. Fra min side af, der bliver det sådan noget lige når det er, man har lyst. For det meste i hvert fald. Indtil da, der jeg får sådan... Eller... Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Indtil da jeg sådan magter at gøre det sådan hver dag. Jeg kommer til at skal gøre det hver dag, selvfølgelig og sådan noget. Men jeg vil først ordentligt i gang med det, fordi der er ikke noget ved at lave en masse videoer, som der er ingen, der gider at sidde og se. Eller som der er ingen, der sidder og ser. Så bliver det jo bare noget tis. Sådan noget ulækker noget. Shit, dit. Fuck. You want something, bitch? Total Thors Hammer-style, man. Brace yourself. More security is coming your way. Fuck godt. Kraftedeme ikke målt op med min hammer, kan du forstå det, mand? Kraftedeme for nogle småtjesk. Yes, we have to destroy the ship. Jeg ved ikke, om I kan høre spillet, men det finder vi jo ud af. Shit, the fuck. No! Cheers, man. Det er også alt som jeres skyld. Yeah, dirty and fuck, man. Se, det hjælper. Gør hvad der bliver sagt. Can't hit me, cause you're a bitch. Then you can't hit me. Og den der. Og undskyld, jeg ikke lige har snakket, men jeg koncentrerer mig fandme meget. Og nogle gange så glemmer man også helt, at man optager shit like that. No, you're gonna die, fucker. Ved du hvad? Skrider du bare din fucking vej, kan du forstå det? Level 3. Jeg var allerede level 2, da vi startede, fordi som sagt, jeg havde klaret missionen. Så... yeah!
tager vi den der, ja. Ja, you know that. Yeah, motherfucker. Noget shit. Jeg ved ikke om der kommer så meget Minecraft Let's Play og sådan noget op, men jeg tror egentlig bare det bliver sådan noget random shit. Så yeah. Ikke Clay. Fuck det. Nå, godnat. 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 Så godt. Sådan der, mand. Ej, helt seriøst. Ikke sådan en stor fucker igen, mand. Jeg vil ikke lige... Yeah! Die, motherfucker. Reach the prime weapon control room. Damage to the power couplings will destabilize the ship. Har billede på. Yeah. Skal vi smadre de her dimser? Det ser ud til at gå rimelig tæt. Jeg glæder mig til Lex Luthor, eller hvad fanden han hedder, kommer. Jeg har valgt at være de onde på den her. Jeg har også en anden en, der er 5 eller sådan noget. Spillet på ham i en time der omkring. Og den anden har jeg nok spillet på. Jeg spillede 10 minutter på den eller sådan noget, da det var. Og jeg spiller det kun fordi jeg virkelig bare manglede at spille et spil. Og så ja, så søgte jeg bare på MMORPG Top 10 Free Online. Så kom det her frem. Og der er både PvP og PvE på, sjovt nok. Sure, fuck det. Var det nu, man? Er det Q eller sådan noget? Ja, man. Nej, man. Fuck det. Kræftet for nogle af de her. De skræmmende her, du, man. Sådan der skal det gøres. Er vi færdige nu? Nej. Lex Luthor, man. You there? Help me fend off Brainiac's spawner. Calculator locks onto one of the ship's teleporters. Du er med Lex Luthor. Er der sikkert nogen af jer derude, der tænker. Fordi han er ond. Meget ond. Han kommer og mobber din mor. Og når man er god, så kommer Superman. Ja, man. Superman. For godt.
dø. Jeg gider ikke at snakke med dig, fordi jeg keder mig. Fordi du er dum, grim og lugter ekspandmand. Fik jeg mana ved at kaste den ud? Fuck det. Jeg trykker bare på dø, mand. Nå. Skal jeg snakke med dig? Hvad hvis jeg ikke har lyst? Så lige det, mand. You've done well here. Better than those incompetent so-called heroes outside. Get into the city. I'll take it from here. You did it. Og jeg har ikke lavet nogen julekalender sammen med min ven eller nogen andre. Fordi der er alligevel ikke nogen, der ser det. Så der fik du den, var derude. Og jeg gider altså ikke se det der. Det må jeg lige leve med. Kig på klokken. Den er 4. 6. december. Jeg ved ikke, hvornår den er kommet op. Jeg ved ikke, om den kommer sikkert op samme dag. Det ved jeg ikke. Måske ikke. Hvis jeg magter det. Ej, jeg tror... Måske ej. Jeg tror kun, det kommer op i morgen først. Jeg er træt, mand. Den der shit, I får godt. Hvad gider du lige at render, var? Så vidt jeg ved, så plejer der at være masser af mennesker her. Ja. Ja. Læk. Og er du gal, jeg glæder mig til at få sparet op til den der fucking computer, man. Bare sådan. Lige i hovedet på alle dem der skylder mig penge. Hvorfor kan jeg ikke slå dem? Det der snyd. Jeg er ond, jeg skulle da kunne slå alle. Og lige i hovedet, det kan de godt lide. Awesome, you can follow instructions. Ja, jeg er ligesom ikke en zebra, ved man. Accept. Her tror jeg faktisk ikke, jeg var endnu. Nej, det har jeg ikke. Nej, hvor blev mine vinger af? Nej. Nå, jeg får mere liv så. Trololololo. Køb den er stor og tyk om det. Og så er det den der lille dværg der, man. Jamen, hvad tror du der? Jeg skulle shine en gang, man. Mit hoved er en fisk. Ja, mit hoved er en fisk. Mit hoved det er en fisk. Mit hoved det er en fisk. Det er fordi mit hoved er en fisk. Shit, det får godt at komme i gang, mand. Load det.
Den tager lang tid om at load, når det er optager. Øj. Den sagde noget. Det hørte jeg. Den sagde noget til mig. Den sagde noget til mig. Shit, de får godt at komme i gang, men... Når jeg kommer tilbage, når den er loadet. Det tager fandme for lang tid. Sådan der, sådan skulle loadet. Prøv at se, hvordan jeg løber. Nå, jeg er fucking sej, man. Jeg er hurtigere end alle jer. Prøv at se, der det kan I ikke. Wow. Se, det var det, jeg sagde, der så fed ud, man. Prøv at flyve fucking langt op. Bare gør sådan her. Shit, det får godt, du kan ikke ramme mig. Og du kan lidt begynde at lægge, når det flyver op i luften. Nå, så se. Sådan er jeg gør sådan her. Der er en motherfucker. Ring War PvP event has started. Okay. Og da jeg bollede med din mor i går, der startede hun også. Ej. Han er sej, ham der. Må jeg slå ham? Jeg nakker dig. Og så stjæler jeg dine ting. Nå. Kan man ikke gå ind i PvP et eller andet sted? M. Rally point. Var det ikke det, der stod? Hvad kan man med den? Nå. 5, 4, 3, 2, 1, go. Det er svært at styre det her, mand. Lulululu. Motherfuckers. I can do this. You know that. Yeah. The winning line. Oh, I was born in the USA. Hvad fik jeg? Jeg fik sgu da ikke den der. Hvorfor gjorde jeg ikke det? Det var sgu da noget underligt noget. Hvad fanden er det for noget? Hey, hvad det røde der var derovre? Den nakker jeg. Det er Iron Man. Kom, vi tager ham, man. Det kan vi godt. Lad være med at hoppe. Jeg kan ikke lide dig, når det er, du hopper. Fordi du er hurtigere end mig, så. Se ham. Grim han er. Og se ham. Hvor blev han af? Derovre. Der er 2. Kom, vi nakker deres hoveder. Au, for relevant, man. Så I det? Jeg nakker dig, man. Fucking luderbarn, man. Så herovre.
Nej! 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 Prøv at se mit dreadlocks der. Eller hvad fanden man kalder det. I'm gonna fly over. Her er en der. Vi tager ham. Fanden han kan løbe. Hvad er han for en? Eller var det ikke ham? Nej, der er en her. Hej. Jeg nakker dig, din shit, i fucker døre. Nej, han giver mig tæsk, ham der, mand. Han er fandme stærk. Ham gider vi ikke. Vi synes, du lugter. Nå. Men jeg tror, det var alt for denne gang. Ses derude. Husk at, du ved, know that shit. Join the fucking Benjamins. Goodbye.